Sommer, vi har noget til dig. Tada! Åh, den er fin. Nej, nej, den er meget mere end fin. Det er en sløjfe. Ja, se. Tak fordi I vil hjælpe, drenge. Virkelig. Men man kan ikke erstatte noget, der indeholder ens indre spunk. Nu har vi vist prøvet alt. Det er burdende vide. Kalle, hyggemonstre finder altid en udvej. Også når der slet ikke ser ud til at være en. Og jeg tror, vi skal lave en sløjfe, der er magen til den, hun mistede. Ja! Hey, vi kan bruge det her gamle bånd. Aha, det er bellissimo. Rigtig smart. Virkelig rigtig smart. Aha, Besmo har den samme sløjfe. Er det man den nye mode? Nej, un signor bellissimo er det ikke. Ah, perfetto. Sådan. Nu ligner den ens gamle sløjfe. Det gør den. Godt tænkt, lillebror. Ser mine monsterøjne syner? Eller har I fundet min sløjfe? Det gjorde I. Ja, det gjorde vi. Jeg tror, vi gjorde det. Nemlig. Lad os se, om den giver sommerdagens bunk tilbage. Så giv dem lidt brusen, vis dem lidt susen, føl som et stjerne og alt det der spunk. Yeah! Spunken er tilbage, og den er endnu mere spunket end før. Skal vi fortælle, det ikke er ens gamle sløjfe? Nej da. Det vil ødelægge det totalt, lillebror. Se nu, hvor glad hun er. Det er rigtigt. Hun er så sommertastisk glad som aldrig nogensinde.